vi kan få grøn omstilling ind på uddannelserne. Det er jo lidt, altså jeg synes, det skal være et samspil mellem de studerende, at det skal komme på de studerendes initiativ, men at det også skal være, altså at uddannelsesinstitutionerne og også regeringen skal ligesom sætte nogle overordnede rammer, der gør det nemmere at ligesom handle bæredygtigt, også inden for uddannelserne. Altså, jeg har gået i gymnasiet sikkert, ikke? Jeg forestiller mig, at rigtig mange studerende allerede har mødt det her. Så hvordan er next level på universitetet, tænker jeg sådan lidt. Det kunne jeg godt være lidt nysgerrig på, hvad I tænker om. Jeg tror, noget af det, vi tænker, er at skabe den her baggrundsviden og bevidsthed, at når man laver handlinger inden for sin faglighed, at de er bæredygtige og bevidste om grøn omstilling, at man ikke bliver færdig som ingeniør og starter en ny cementfabrik, men at man tænker bæredygtighed i de initiativer, som man gerne vil have. Man kan også sige, at vi skal ikke alle sammen være klimaforskere eller ingeniører, men vi skal alle sammen have en bæredygtig dannelse, kunne man sige, ikke? Eller sådan en klimadannelse. Det, hvis vi alle har sådan en grundindstilling af, hvad det angår, det er vel det, du egentlig siger også, ikke? Ja, også bare sådan, så vi klæder på til sådan fremtidens udfordringer, fordi det bliver jo lidt et andet samfund, vi kommer til at se med sådan andre klimaændringer og sådan nogle ting. Så det der med, at man sådan, at man kommer ud og føler sig klædt på til at i hvert fald at kunne sådan handle på det, eller ja, altså begå sig i en verden, der måske ser lidt anderledes ud end i dag, ikke for at det skal være sådan et stort skræmmebillede, men vi kommer jo til at se nogle forandringer. Det kalder vi handlekompetence i min verden. Altså, det har faktisk været et kæmpe ord inden for det her med bæredygtighedspædagogik, på at udvikle elever og studerendes handlekompetence. Og netop også sådan, så man ikke føler sig afmægtig for eksempel, eller overvældet af alle de her negative historier. Den her handlekraft, som du snakker om, oplever vi meget i for eksempel den grønne studenterbevægelse, hvor at mange af os, ja, også er aktive. Og det her med ligesom at kunne handle sammen og mærke, at, sådan, at det ikke bare er triste nyheder, men at man kan gå sammen og lave ting, der ja, i fællesskab med andre, det synes jeg er med til at give noget håb og motivation. Det, der er interessant, det er så, hvordan kan man så få inkorporeret det her med bæredygtighed? Og for at give et konkret eksempel, så har vi en uddannelse på SDU, der hedder interkulturel pædagogik. Og der har vi nu fået lavet et modul på, jeg tror det er 5 STS, som handler om social og kulturel bæredygtighed. Og det bliver sådan ligesom integreret i uddannelsen. Så skal de andre fag også ligesom forholde sig til det. Så hvad har I, altså kan vi se noget lignende for jer? Målet med et fag skal jo være at klæde dig på til fremtiden. Altså, du skal ikke komme ud som en læge, som de var læger i 60'erne. Du skal være læge i 2025, og så skal du have de kundskaber, som kræves af en læge. Selvfølgelig skal man finde en balance, at du stadig kan blive en læge, så du kan være en læge. Men hvis du slet ikke får den her bæredygtighedskomponent, så synes vi måske, at uddannelsen kan jo svigte lidt. Mm. Jeg tror, det er vigtigt, at der er nogen, der går forrest, ikke? Og altså, kan man sige, at det var ret modigt af SDU, at de deres strategi sagde, at de ville arbejde med verdensmål. Og det vil de jo både inden for drift, og de vil inden for uddannelse, og det vil inden for forskning. Og det hænger jo meget godt sammen, ikke? Altså det der med, at de også pointerer, at forskning kan orientere sig mod bæredygtighed, det er jo også en forudsætning for, at vi kan undervise i det efterfølgende, ikke? Så jeg for eksempel forsker i grøn omstilling i grundskolen. Hvordan kan man gøre det, eller hvordan gøres det allerede nu i skolen? Og det kan så være et afsæt for, at jeg kan undervise i det, eller mine kolleger kan undervise i det om 5 år eller sådan noget. Ikke? Og bare det, at SDU har haft så stort fokus på verdensmålene nu de sidste år, altså, så står det jo ting om verdensmålene rundt over det hele, og det er jo noget, vi som studerende lægger mærke til. Og mange bliver garanteret påvirket af det, og måske begynder at tænke lidt mere over de her ting. Det påvirker dig, og når du så kommer ud, så er du jo ikke kun blevet en akademiker, du bliver jo også et menneske på et universitet, og derfor er det så vigtigt, at universitetet er fakkelbærer for grøn omstilling og for bæredygtighed, så de kan påvirke samfundet i den her positive retning, både for de forskere, som er her, og de studerende, som er her, men også de bedrifter, som de køber papir af, eller de aftaler, de har rent driftsmæssigt. Det er så vigtigt, at de tager det her ansvar, fordi det batter så meget.